Hakkebøf, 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 hakkebøf. Ildkødet, så det begynder at klistre en smule, Form det til en rund hakkebøf, men der må ikke være nogen sprækker, så løber saften ud, når man steger den. Hak den let på begge sider, varm panden til den er rygende, kom bøffen på, uden fedtstof. Steg den et par minutter, vent, steg den et par minutter til, krydder den med groft salt og sort peber. Årsagen til, at man ikke kommer salt på fra starten, det er, at det vil trække saften ud. Velbekomme. Hakkebøf, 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 hakkebøf.